Så er vi tilbage i buret. Vi er til MMA-gala. Vi er i Aarhus, og der har lige været en reklamepause. Den har de to fighter her, Nick, brugt til at komme i buret. Det professionelt norsk-dansk opgør. Ja, og som I kan se her, så er vi jo altså godt i gang med anden professionel kamp i aften mellem norske Tian Olsen og Rasmus Ehlers, hvor vi ser den norske kæmper Tian på toppen i mount på Rasmus Ehlers. Og ja, altså vi skal se her for Rasmus Ehlers, om han ikke formår at kan få sin venstre arm ind under til en underhook, eller måske den højre, sådan så han kan arbejde sig op på siden og prøve at se, om han kommer ud af den her mount-position for sin norske modstander. Så den norske modstander ikke får mulighed for at sætte sig op og lave ground and pound i stedet for. Og det vi... Og det vi i hvert fald har lært på den korte tid, det er, at Olsen, han er voldsomt stærk på benene i hvert fald. Det er der ingen tvivl om, han er. Han er en lille tæt fyr, som efter han fik den her nedtænkning og kom på toppen, altså har siddet tungt i mount-positionen over på den danske modstander, og lægger altså et hårdt pres på Rasmus Ehler her i mount-positionen. Så kommer han altså ud her for at vende positionen til en topposition. Vi ser, om Rasmus Ehlers formår at få taget den norske modstander ned. Det lignede, han ville lave det, man i brydning ville kalde et kæmpe kast. Ja, men der er altså power hænderne for både danske Rasmus Ehlers og norske Tian Olsen, der bløder lidt for det ene øjenbryn nu, kan jeg se. Jeg ved ikke, om han er blevet ramt af slag eller en anbu. Godt lukket her, Rasmus Ehlers. 200 tilbage i første omgang. Skal han passe på, at han ikke får taget ryggen igen, Rasmus? Forsøg på nedtælling af norske Tian Olsen, der har en god kontrol af Rasmus Ehlers op på buret. Godt knæ her til kroppen. Har altså en lille fordel af her ved at kunne presse Rasmus godt op på buret og stå lidt tung på fødderne og lidt presset med knæ til benene og knæ til kroppen indimellem. Og man kan altså også se her, hvad det er det, jeg mener, Nick. Hvis man kigger på nordmandens ben, det er så nogen, der kan bære storebæltsbroen. Det må man sige, det er et par stylter, han står på der. Er du vanvittig, mand. Vi vil med at holde en god dobbelt underhook. Hold trykket på Rasmus Ehlers og burde den knæ til kroppen her. 50 sekunder igen. Der bliver Rasmus Ehlers altså nødt til at prøve at se, om han kan få arbejdet en underhook ind og få forvendt det her tryk, så han enten kan komme ud derfra, eller vende presset den anden vej, så det er Tian Olsen, der står med ryggen mod burkanten. Ja, de deler nogle knæ ud. Det må man sige, men det er også meget fordelagt, at gøre det derfra. De gode knæ til både krop og lår. 10 sekunder igen. Og der går slutfløjtet for første omgang. Og det er faktisk to fighter, der er ret mærket begge to efter første omgang. De har brugt ufattelig mange kræfter her i første runde. Det er der slet ingen tvivl om. Som vi kan se her i de langsomme gengivelser, så
står Tian Olsen altså her med et rigtig flot kras op af Rasmus Ehlers op ad buret og giver de her knæ til loven, og det gør altså, han bliver ved med at stå og score på engene og holde kontrollen over sine danske modstandere. Han hiver virkelig efter vejret, Rasmus Ehlers. Det gør den norske modstander også, kan jeg sige. Ja, bestemt. Det er en hård kamp for begge kæmper, der bliver brugt mange kræfter her i første omgang. Og så er vi i gang, anden omgang. Og der ser vi igen lidt her, til trods for det professionelle, så er det her med, at jeg gerne vil have, at de sætter tingene op. Sådan et low-kick, der bliver sendt afsted udefra, det bliver for nemt at læse for modstanderen. Flot jab her, Rasmus Ehlers. Sparking til at køre en lille smule bedre. Skal han måske få lidt mere bevægelse i overkroppen, og så se, om han kan steppe ud på siden, når Tian Olsen kommer frem. Stod her igen. Får nedtagningen. Vi vil med arbejde på baseringen, så han kan komme til side control. Rasmus Ehlers får lidt afstand og får skabt en lukket guard-position frem for at give side controlen væk. Jeg tror faktisk, at jeg synes, han så meget træt ud. Jeg synes, han så medtaget ud, Rasmus Ehlers. Det gjorde hans modstander bestemt også. Men der var noget attitude, hvor han virkede meget drænende. Flot opkig her, Rasmus Ehlers, der giver en god genlyd i hallen. Men ja, der er ingen tvivl om, at det er en træt Rasmus Ehlers, der ligger på bunden nu. Der skal altså arbejdes for at komme ud af den position. Fordi lige nu der er det altså norske Tian Olsen, der scorer på enkelte ved at være på toppen og få sat nogle slag på. Han bliver ved med at lægge pres på. Han bliver ved med at lægge rigtig godt pres på, og det gør jo altså, at Rasmus Ehlers lige nu skal finde ud af, om han kan skabe noget afstand, eller på en eller anden måde komme videre herfra, fordi lige nu, der ligger han jo i en position, hvor han hverken scorer nogen point, eller på nogen måde arbejder for at komme op og stå. Forsøg på opkig igen. Flot pres her til Olsen, der passerer til halfguard. To minutter tilbage af anden omgang. Og der er ingen tvivl om, at hvis man var presset i forvejen, så er man presset nu, når man ligger her med en tung modstander ovenpå sig, som bliver ved med at holde et konstant pres på en. Og blive ved med at arbejde for at passere og sætte nogle slag på. Der kommer han ud af halfgarden for at passere til side control. Så vi se, om den norske kæmper formår at bruge den her position til at sætte noget submission op, eller måske kravle videre til mount, og derfra så kunne sætte sig op og slå. En 20 igen. For han kravler op til Mount her, så har han altså et minut til at sætte sig op og se, om han kan få slagene til at regne ned over danske Rasmus Ehlers. Eller måske sætte en arm triangle op for den her position. Hvis han kan fange den ene af Rasmus' arm og hoved, så har han altså mulighed for at lukke arm triangle ind, som han måske lidt prøvede på der.
eller sætte sig op og få sat nogle albuer på, for den her mange position vil også være fordelagtig, når man sidder der. Kommer nogle små kort nogen. Der kom en lidt tungere albu der. 30 sekunder tilbage af en omgang. En til. Igen kunne man høre, der kom en tung albu. Så det næsten sagde, den lyd i canvasen. Ja, den havde effekt. 20 sekunder. Det er nogle lange 20 sekunder for Rasmus Ehlers. Det er ikke sjovt at ligge der i bunden af maven med en modstand ovenpå sig og ikke rigtig komme ud. De har en ryggen væk. Skal han passe på, han ikke bliver, han bliver strålet ud der. Skal han passe på, han ikke bliver så midt eller bliver... Og der går tiden. Så er vi altså i tredje omgang. Flot teknisk overtag af den norske kæmper for gulvpositionen på toppen. Og en, ja, som du selv sagde det, en tydelig træt Rasmus Ehlers, men lad os se, om han ikke kan finde den sidste motivation og energi frem og give os det show, som han lidt har lovet. Ja, han er jo op mod en god mand, og altså, hvis Ehlers er træt, så kan jeg egentlig godt forstå det. Det er også sagtens. Jeg er på en måde besundelig over, at han ligger derinde og bliver slået på. Men det er det her, vi har snakket om før. Når man ligger på bunden i sådan en magnposition, så bliver man en gang imellem nødt til at æde et slag eller to. Og prøve så at komme ud på den måde, i stedet for bare at ligge og holde. Fordi det får du altså ikke særlig meget ud af andet, end bruger en masse kræfter. Ja, om 5 minutter er fyraften. I hvert fald for de her to. Ikke for os. Vi har mere endnu. Vi har mere endnu. Så er vi i gang. Tredje omgang. Det kan også godt være lidt hurtigere end 5 minutter. Hvad skal han gøre nu, Rasmus Ehlers? Altså, hvad er hans chance? Altså, jeg vil personligt sige, at han skulle holde sig ud på afstand og prøve at se, om han kan få noget striking til at køre, for det har han altså fået til at lykkes på gangen. Og det får han altså også til at lykkes her, man bliver presset tilbage igen og bliver taget ned endnu en gang. Og så er vi altså tilbage, hvor vi var før, og der er 4,5 minutter tilbage af tredje omgang. Så lige nu, der skal Rasmus Ehlers slippe den der overhook, han har på armen. Arbejde sin underhook ind, komme op på siden og prøve at se, om han ikke kan komme ud for den her bundposition. Det er alt eller intet, han skal ikke blive liggende her. Jeg mangler at se en lille smule, hvad kan man sige, engagement fra Rasmus Ehlers nu om at prøve at komme ud af den her position. Det virker som om, han ikke rigtig er helt sikker på, hvad han skal gøre herfra, desværre, for at prøve at se, hvordan han kommer ud mod sin norske modstander. Der kommer her et lille forsøg på at prøve at få underhooken med venstre arm. Nu kommer Tian Olsen tilbage i maven med 3,5 minutter tilbage af sidste omgang. Lad os se, om han kan udnytte det her til at afslutte kampen. Hvis han kan sætte sig op og få sat nogle af de her tunge albuer op, kunne det godt være, at det var det, der skulle til for at afgøre det her weltervægtopgør. Kunne til for nogen måske godt bare sidde sådan, de ligger der og krammer. Der er ikke meget energi i de to kæmper lige nu, men det har også kostet mange kræfter at blive ved med at holde det her tryk op ad kanten, eller op ad buret, og på toppen i den her position, og for Rasmus på bunden selvfølgelig. Men jeg savner en lille smule mere energi, eller så håber jeg måske, at dommeren rejser dem op igen. Det kunne man godt håbe på, og nu er der ved at være plads til noget. Nå, yes. Tænk lige, om han var ved at stemple nogle albuer ind, nordmanden. Nej, altså man kan sige, Rasmus Ehlers gør jo det, han kan for at holde modstanderen inaktiv ved at låse hans arme, men jeg savner lidt, at der skal se noget mere aktivitet for begge kæmper. Det bliver en lille smule bare en krammekamp, jeg godt vil, måske gerne vil have, at de rejser den her kamp op igen. Vældig bra hovedet på krav.
Men det er simpelthen fordi, at Rasmus Ehlers lukker den norske modstander sammen ned, og der kommer det. Og der bliver det altså bedt om at rejse op igen, som vi lidt eftersøgte. Ja. Og så har vi godt og vel 2 minutter tilbage, hvor Rasmus Ehlers måske har sidste chance for at vinde den her kamp, hvis ikke han bliver taget ned igen. Så hold afstanden, sæt slagene op, og så og se, om han kan afslutte den her kamp på distancen. Det er umiddelbart det eneste, han har lige nu. Rammer godt her med nogle slag. Får Tiernol til at trække sig en lille smule. Men nu skal han altså få skuddet ikke kommer lige om et øjeblik. Der bliver han ret. Overhånd, det er den svinde, eller norske kæmper. Ja, rammer godt. Og nogle tunge, tunge knæ fra Olsen med venlig hilsen Olsen. God slag her af Tian Olsen fra Klinsen. For trappet Rasmus' ene arm op ad buret. Så er det spørgsmålet, om han vil bruge til en nedtagning, eller bare sætte slagene på herfra. Med 1 minut tilbage. Kommer nedtagning af Tian Olsen. Forsøger at trappe Rasmus' nederste arm. Hvis han får låst den arm, kan han altså sætte en masse tung slag på. Og der er 45 sekunder igen. Travet slunder igen. Tydeligt 2 trætte kæmper. Sidste 20 sekunder. Sidste forsøg for måske for Rasmus Ehlers. Prøv at se, om han kommer ud. Ja, 10 sekunder. Sidste 10 sekunder, det må det ikke det ender, som det ser ud nu. Det tænker jeg. Og der lød slutfløjtet for 3 runder, der primært har heddet Tian Olsen på toppen i enten mount eller halfguard, hvor han har fået sat nogle albuer ind i ny og næ, men altså også en lidt inaktiv kamp, der handlede meget om positionen og kontrollen, og ikke så meget om slagene og submission-forsøgene. Og Tian Olsen er helt sikkert også godt slidt og brugt efter den her kamp, det kan man godt se. Det er også 2 massive mænd derinde, der har byttet sved i et lille kvarter. Mine damer og herrer, den anden profkamp gik tiden ud, og derfor skal det afgøres på dommerstemmerne, og det blev på dommerstemmerne 3-0 til, mine damer og herrer, i blåt ringhjørne fra Norge, Tian Olsen! Tian Olsen. That was a tough fight, a tough pro debut. How do you feel with the victory? Feels pretty good. Like I said, it was tough. Hit me with some good shots, but we got some basics that got me through and we got the win. You got a little cut over your eye. Was that in the first round? Yes, I believe so. Yeah, he caught me with a hook, I think. But I think I caught him back, so we're even. Congratulations with your debut and the win tonight. Thank you. Ja, det er tydeligt at se, det er 2 fightere, der har været hårde ved hinanden. Men helt fortjent, at Tian Olsen vinder den her.